om lidt. Men når vi nu kommer til det med ølet, så vil jeg gerne bede Kim og Per om at komme op, fordi da vi gik i gymnasiet, var vi meget musikalske, altså nogle af os. Kim var vist kendt for den tone, han sad på, vil jeg sige, men... Venner, I skal herop, I glemmer, I slipper, ikke? Men vi var så glade for alkohol og alt, hvad det indebar, at vi faktisk lavede et orkester, der... Vi havde sådan set bare et klæde, og det var, at vi lavede sange, forherligende sange om alkohol. Og det må vi gerne synge lidt i aften sammen med jer. Vi har taget et par af de gamle sange med. Det skal altså lige med i den her historie, at vi faktisk ikke har sunget dem siden. Det er faktisk første gang i aften, at vi prøver at synge dem, så I må lige bære over med os og ikke mindst hjælpe os. Nej, jeg står bare hernede. Og det hører også med til historien, at I ikke har fået den fulde version af vores sange. Vi var meget kunstneriske dengang, og vi havde en rig folklore i vores tekster. Og Jensen mener simpelthen, at vi vil være blamerende på udenrigstjenesten, hvis vi synger dem i vores oprindelige version. Så derfor har han kun taget de pæne dele af teksterne. Men det er jo sådan set tanken, vi gerne vil have på til at prøve at se, om vi kunne synge med. Og vi kender ikke melodi. Og vi kender ikke selv melodien, og den første melodi er faktisk en, vi selv har fundet på, hvor det ikke skal være langt, så det bliver ikke nemmere af at prøve at synge med på den. Men den er meget catchy, tror vi, mener vi selv. Den var faktisk så catchy, at vi faktisk i fuld alvor forsøgte, eller overvejede i hvert fald, det går, at det blev til noget, men at sælge den til faxbogerierne som slagsang. Men det blev ikke helt til noget. Vi lukker lige pensionistforeningen over i øjnene her. Men sangen, den lyder meget gribende, jeg tror jeg, I kan synes, når I nu hører den. Det er den første, den der hedder Faxekvædet, den der hedder, bandet hedder Apotekerbandet. Det skulle måske lige have nævnt. Ja, det synes jeg ikke teknikant. Ja, Apotekerbandet. Var der nogen grund til det? Ja, der var faktisk en grund til, at det hedder Apotekerbandet. Det havde noget at gøre med, at jeg gik og skyllede tallerkener nede i en lille bæverding nede i en lille Kattegatstræde, der hedder Lille Apotek. Du måske kender det. Der gik jeg og skyllede tallerkener fredag og lørdag. Det var egentlig også meningen, jeg skulle. Så var jeg egentlig mere, at jeg skulle tage hjem. Nogle gange gjorde jeg sgu også om mandagen, og så kom jeg sgu aldrig i skole. Ja tak. Ja, der. Så skyllede vi glas i stedet. Og så skyllede vi glas om noget. Men det er en dejlig lille sang, der hedder Faxekød. Vi prøver. I er meget velkommen til at prøve og se, om I kan fange tonen. Vi kan ikke. Hvis du går og tænker gerne på mig, så drik Faxe, for det er de Faxe, der drikker Faxe. Hvis du går og savner en lækker steg, så tag mig og en Faxe, det er de Faxe, der drikker Faxe. Mig og en Faxe, det
Vandens kolde runde smag fylder dig med velbehag. Lad det glide langsomt ned, og vi bare ved og ved. Så er du en af de vakse, og jeg fakse. Jeg tror, den næste, den er lidt nemmere at synge med på. Den tror jeg også, at to vers vil lege. Ja, det er simpelthen kendt. Vi starter med den fulde svensker. Hvad skal vi gøre med den fulde svensker? Hvad skal vi gøre med den fulde svensker? Hvad skal vi gøre med den fulde svensker? Midt i idrætsparken spiller ham ud fra stadion. Spiller ham ud fra stadion. Spiller ham ud fra stadion. Ud fra idrætsparken. Det er apotekerdrenge. Det er apotekerdrenge. Kom og tryk din pilsner. Rigtig, kan synge den lidt højere? Okay. Vi skylder måske lige at sige, at vi var meget fodboldinteresserede. Nogle af os er det stadigvæk. Og vi kunne nå tre rundvisninger på Tuborg, inden vi gik i parken og så fodbold, fordi så fik vi gratis bajer, inden vi kom i parken. Så det er derfor, vi har lavet en sang om, hvordan det var at være i parken og høre de der dumme, fulde svensker. For dengang tabte vi jo til svenskerne. Det gør vi heldigvis ikke mere. Skal vi lige tage den med? Den med det fulde. Så kunne vi lige gerne løfte teltet, venner, og synge med her på... Hvad skal vi gøre med den fulde svensker? Hvad skal vi gøre med den fulde? Vi mente jo selv, vi var lidt mere intelligente, og derfor så stod vi til hver gymnasiefest og lagde ligesom tonen af. Den tone har så nu rådet i mere end 30 år på Solrød Gymnasium. Og det var din far, der stod for det. Det var din fars idé. Men vi havde en sang, som vi altid må synge, når promillerne var gået ind, og vi selv synes, at nu var tiden inde til, at vi forlod scenen. Og ved at sang de andre det for os. Ja. Og det gjorde de ret hurtigt, fordi vi spillede både falsk og sang ikke særlig godt, så det ville gerne også ned på scenen ret hurtigt. Men det er nu stadigvæk sandt, at... Vil jeg ikke som de andre, det er jo... Ja, men tak for det.